Se hvad jeg har fundet. Hold da op. Jeg har selv været et kæmpe hashoved. Ja. Det gik der lige et par år med. Det er ikke sikkert, at det var så skide smart, når man tænker på, hvad jeg er født med. Men jeg ved ikke, om jeg fortryder det. Fortryder jeg det? Det ved jeg ikke. På den anden side set, så lærte jeg helt vildt meget af det. Men altså, ja, det var jo det, jeg gjorde, så det kan jo ikke laves om. Men kæft mand, hvor har jeg bare brugt det meget. Rygeren, den fede, blev skæv, høj og så videre. Nu spiser jeg bare kød og drikker fløde.